han Lårbanen, som er en afdeling under Guldborgsund Ungdomsskole. Og som organisation kører vi under Landsforeningen Underring, kaldet LUX. Banen er anlagt i 73, og jeg er også ved at have i 73. Jeg starter her, og er så stadigvæk med. Det stævne, vi kører i dag, det er 38. gang, at vi kører stævnet, så det er lidt af en tradition. Der er omkring 100 deltagere her i dag. Jeg hedder Signe, og så er jeg 12 år, og så kører jeg i 4A. Det er så en af de klasser, man kan køre, det er aldersbestemt. Ja, det er små, men der er rykket op til gear. Du har været med en gang tidligere i dag. Hvordan gik det? Det gik fint. Det var lidt hårdere i forhold til, hvad jeg plejer. Jeg er lige rykket op. Så det var lidt sværere. Er der mange piger, der kører det her? I dag er der kun 3. Der er ikke så mange, der plejer at køre. Så det er en rigtig drengesport. Er det lidt kedeligt, at der ikke er flere piger? Nogle gange er det lidt kedeligt, men ellers så er det fint med det. Du kan godt følge med sammen med drengene? Ja. Har kørt i snart 11 år må det være, så er det en dyr sport, du har der? Ja, det synes jeg. Der bliver brugt et par tusind kroner om måneden. Det kan da sagtens løbe op, hvis du kører rigtig stærkt og være med i feltet. Så det er en dyr sport. Det koster mange penge. Ja, det var lidt svært at følge med her, men jeg kunne da se, at du var med i front. Hvordan gik det? Det gik godt. Jeg røg ud som træer og endte med at blive træer også, så det var fornuftigt. Jeg blev meget træt. Også en fysisk hård sport. Så jeg blev træt og holdt tredjepladsen, så det må være det. Så må vi se, om jeg kan gøre det bedre her andet hit. Bruger du også meget tid på det? Rigtig meget tid. Der skal skrues meget på crosseren. Motoren går tit i stykker, og lejerne skal smøres og vaskes og pusses og nusses. Så det er både tid og penge, der går på den sport. Har du nogen sponsorer for tiden? Det har jeg ikke. Det er mig selv, der kaster penge i det. Der skal man nok køre en del hurtigt eller søge nogle sponsorer og sådan noget. Det er ikke det, jeg går efter lige nu, men det kan være, det kommer en gang næste år måske. Det er der ingen, der ved. Ja, tak skal du have, Alexander. Det var så lidt. Præsentere dig selv. Lasse Antonisen. Det gik jo meget godt. Kan du lige se, hvordan det var? Jamen, det var et rimelig godt hit. Jeg var ude som to, og så på første omgang gik jeg op som etter, så det kunne ikke være bedre. Jeg har hørt nogle rygter om, at du skulle være Danmarksmester. Ja. Jeg vandt i 2002, og 2004 og 2008-2009. Så du kører rundt her. Hvor tit gør du det? Det bliver ikke til så meget mere, men jeg har erfaringen, så den kan jeg køre for det meste på. Så. Det er en dyr sport, så det kræver vel en sponsor, eller hvad? Ja, det gør det, men det må vi ikke have i Lux. Det må I ikke have i Lux, nej? Nej, det må vi. Vil du gerne have, at man kunne det der? Det ville være rart.
så der kunne komme lidt hjælp til det. Hvor længe har du været med i den her sport? Jeg fik en crosser, dengang jeg var 3 år, men begyndte først her for en 11 år siden. Kommer man tit til skade? Ja, det kan man selvfølgelig godt, hvis man er lidt uheldig. Thank you.